Vi skal tage ansvar for den grønne omstilling, og vi skal ikke kun tage ansvar for den grønne omstilling i Danmark, altså sådan en nationalistisk, klimanationalistisk tilgang, hvor vi siger, uha, det eneste, der betyder noget, det er, hvad vi gør i Danmark. Lille bitte Danmark med 5 millioner indbyggere. Tænk så, hvis vi i Danmark med vores teknologi og vores viden kunne hjælpe Indien, der har over 1 milliard mennesker, med deres grønne omstilling, ja, så gør vi jo en meget større forskel, end hvis vi kun kigger ned i vores egen navle og siger, det er kun det, vi har ansvar for.